Hej YouTube. Jeg er ligesom bonusbror. Du skal tale højere. Jeg taler højere. Nice. Ja. Vi er på vej til sommerhus. Er du godt klar over, at det er et sommerhus, vi er på vej til? Jeg filmer din næse. Og hvis I ikke liker den, ikke? Så kommer jeg ikke efter jer. Fordi så bliver jeg bange. Det gør ikke mig. Prøv lige at se ham her. Der kaster vi den lige til Nordpolen. Ja. For at se mig. Også mig. Så. Ja, det var mig, Per. Nej, det er det faktisk. Det er det. Og lad Det er det Per faktisk og nu bare til min mobil. Okay. Nej, ikke. Det her det er meget godt. Hvad filmer du? Hvad er det, du filmer? Mig er meget morsom. Nej, blab. Nu er vi snart færdige. Ja. Min finger, den er pænere end dig. Nej, den er grimmer. Skriv ned i kommentaren, hvis I synes Hvis I synes, hvem synes jeg er fingrene... pænest? De skriver 1, hvis det er Martin, og 2, hvis det er mig, Oliver. Hej. Ja, jeg sætter lige fingeren for, så I ikke kan se hans grimme ansigt. Ja, det virker ikke. Hej. Hej.